Hej Thomas, og hjerteligt velkommen til den her video. I dag så spiller vi sammen med Patrick igen, og det her det er episode 2 af min en dag som vagt. Ja, nu er det jo som officer, og vi har Patrick med i dag til selskab. Så ja, lad os bare gå igennem. Og enchanted ledergear er ulovligt. Men det vidste vi ikke. Nej, der er en. Der var første. Hvad hedder han? Det kan jeg ikke engang huske. Ej, jeg glemte som jo. Som mig. Og hvor men glemmer du det ikke også altid? Hvad? Ja, når man når man har flækket en, så glemmer man, hvad det hedder. Okay, kom over til selvgang 1, derovre, hvor du altid bliver angrebet, hvor alle de der psykopater er. Hey, der er en tjernet. Ja, der er en tjernet kig igen. Jeg spurgte hvert fald en eller anden, hvad skal man hjælpe dem for? Drop. Ja. I don't know. Okay, friends, jeg vil bare lige sige det her. Hvis I ser min video, jeg er som der spørger. Jeg ved ikke, hvor BM er. Det er mega irriterende. Jeg har selv lidt efter det. Eller, ej, jeg har fundet ud af det rent faktisk. Jeg tror faktisk godt, jeg ved det nu. Ej, jeg tror ikke, at enchanted giver ulovligt, for man kan ikke sælge det. Nå, det står. Jeg gad ikke. Og så enchanted giver. Det burde de også betyde. Lade giver, tror jeg. Ham her, han er enchanted. Hvad var det? Oh fuck! Kom og hjælp mig! Hvor er du? For vildt BM. Selvgang 1. Okay, jeg kommer. Er der en med OP gear? Ja, Diamond. Okay, hvis jeg kommer spurtende. Undskyld, jeg kommer til at puste. Okay, jeg kan ikke lige se dig. Hvor er du? Ja, og så herind. I den her? Ja, så der hvor er det her BM er? Nej, vi må ikke gå ned i BM. Ej, rip. Men vi kan jo ikke bare gå op ned fra en kamp. Men du fik ham. Ja. Og fået noget af det? Ja. Jeg har fuld inventory af poletter. Ej, vel? Jo. Har du ikke fået gear? Jo, det har jeg. Men jeg ved ikke, om det faktisk er abuse. Ej. Det er lige meget, hvis det er. Det altså, jeg vidste ikke. Altså, hvis der er en nede i BM med gear, så skal man da angribe ham. Skal man ikke? Man skal gå i target her. Jeg har det her. Tror du virkelig alle de der poletter? Sådan så fik vi tre ting med jer. Okay, nu render vi lige over i spawn og kigger, hvad der er ulovligt. Ham der morgen, han skal droppe. Bagefter, så ja. Okay, alle former for armor er ulovligt, undtagen ledergear. Enchanted gear er også ulovligt, så det må betyde, at det er ulovligt. Tænker du, det ikke er sådan? Jeg ved det ikke. Morten, drop armor plus hvad nu? Eller jæl. 3, 2, 1. Eel, Morten. Hvad skal man jæle ham for? Jeg jæler ham bare for non-pp, fordi han er jo non-pp. Nej! Non-pp, det er, hvis du går ind non-pp, jo. Må ind til pp. Er det ikke armor? Jo, det skulle jeg have jælet ham for. Jamen, det... hvad? Nej, hallo! Hallo! Hvad skete der? Der var en, der skød lyn på mig. Hvordan det? Det ved jeg ikke. Jeg fik to lyn lige ned i hovedet. Så nu har jeg ikke mere. Ej, kom. Nej, okay. Det var bare en ejer. Var der en ejer? Jeg prøver at spørge den sorte mamba. Den sorte mamba. Bumpy offy. Ej, det kunne være så fedt. Ja. Hallo, kan vi angribe ejeren? Nej, det er medejer, det der. Okay, jeg betragter dem alle sammen som ejer. Jeg ved ikke, hvorfor. Ham der, han er også ejer. Eller han er sikkert bare medejer. Jeg tror, der. Det EP er slut. Den sorte mamba. Åh, der var der ikke lige en...
Jamen, han er da også gået ind i det der rum. Dræber ham? Det ved jeg ikke, men vi se. Jeg er bange, det, fordi ham der, han gør det ikke. Nej, det var ikke ham. Et Paulsen? Du skal lige ud herfra, du må ikke være ham. Ja, vent lige. En sorte mand. Det stikker ikke. Ups, vil jeg nok bare sige. Ej, jeg håber virkelig meget, det er. Jeg håber da meget. Okay, det var det så ikke. Undskyld jer, som vi er kommet til at dræbe. Men det, fordi det står jo, enchanted gear ulovligt. Det tror jeg ikke, fordi der sker så meget ved uordentligt. Ham der, han ville have fat i mig på et tidspunkt, ham der. Vi har måske sagt, at de skulle droppe nogen. Ja, kom til at dræbe sådan tre personer. Altså, come on. Ej, hvor dårligt. Jeg har lige glemt, hvad han hed. Jeg dræbte en, og jeg kan ikke huske, hvad han hed. Jamen, det er så irriterende, man kan ikke huske det. Ej, man må ikke gøre bokser. Jeg skal nok skynde mig væk. Warning! Ach, der er lidt for mange vagter her til. Der er nogen, der vil gøre noget, tror jeg. Så jeg tror lidt den her vej. Markus Finn? Ja, han er. Ja. Chok. Lad os håbe, vi finder en eller anden, som vi bare kan dræbe. Hvad sker der? Jeg ved det ikke. Hoster. Men det var godt, du ikke døde. Det er mega underligt. Officer kan vi sige, men det må man ikke, så bliver man demoted. Jeg håber, de vil fjerne det. Vil du ikke, kan du måske spørge den sorte mambe? Jeg har prøvet at spørge, om jeg kan uden TS, og det så sagde han, nej, du skal have TS, og sagde, min computer ikke duer. Og, det, og så svarer han mig aldrig igen. Nå, er det fordi, at det koster penge? Nej, jeg kunne godt få det gratis, men så skulle jeg have TS. Er det der lyden? Stop! Ja, bliver du også ramt af det? Nej, jeg kan bare høre det. Om det er mega irriterende, jeg er blevet ramt af tre gange nu. Prøv at spørge ham nu. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal spørge. Nu er jeg blevet ramt tre gange af en stykke. Det er jo ikke sjovt mere. Ej, bare for sjov. Vil du prøve at spørge ham? Ja, ikke lige nu. Han ignorerer mig. Han ignorerer sikkert også bare mig. Masken. Men folks, jeg ved godt, den er videoen ikke blevet så lang, men jeg håber, I vi ser med i næste video her fra Universe en dag som vagt. Så ja, håber vi ses i næste video. Hej hej. Det står. Jeg gad ikke. Og så enchanted gear. Det burde jo også betyde. Lade gear, tror jeg. For, ham her, han er enchanted. Hvad var det? Oh fuck, kom og hjælp mig. Hvor er du? For vildt BM, selv gang 1. Okay, jeg kommer. Er der en med OP gear? Ja, Diamond. Okay, hvis jeg kommer spurtende. Ah. Undskyld, jeg kommer til at puste.
Okay, jeg kan ikke lige se dig. Hvor er du? Ja, og så herind. I den her? Ja, så er der Nå, en. ja, det er her BM er. Nej, vi må ikke gå ned i BM. Ej, rip. Men vi kan jo ikke bare gå op ned fra en kamp. Men du fik ham. Ja, ja. Men, har fået noget af det? Ja, jeg er fuld inventory, jeg er på letter. Ej, vel? Jo. Har du ikke fået gear? Jo, det har jeg. Men jeg ved ikke, om det er faktisk abuse. Ej. Det er lige meget, hvis det er. Fordi altså, jeg vidste det ikke. Altså, hvis der er en nede i BM med gear, så skal man da angribe ham. Skal man ikke? Man skal gå i target her. Jeg har det her. Hallo. Tror du virkelig alle de der poletter? Sådan så fik vi tre ting med jer. Okay, nu render vi. Hej så meget, og hjerteligt velkommen til den her video. I dag så spiller vi sammen med Patrick igen. Og det her, det er episode 2. Min en dag som vagt. Nu er jo som officer, og vi har Patrick med i dag til selskab. Så ja, lad os bare gå i gang. Og enchanted ledergear er ulovligt. Men det vidste vi ikke. Nej, der er en. Der var første. Hvad hedder han? Det kan jeg ikke engang huske. Ej, jeg har glemt som jo. Ligesom mig. Åh, hvor Jamen, glemmer du det ikke også altid? Hvad? Ja, når man har flækket en, så glemmer man, hvad det hedder. Okay, kom over til selv gang 1, derovre, hvor du altid bliver angrebet, hvor alle de der psykopater er. Hej, han er en tjander. Ja, der er en tjander, kig igen. Jeg spurgte hvert fald en eller anden, hvad skal man tjæle dem for? Drop. Ja. I don't know. Okay, Fons, jeg vil bare lige sige det her, hvis I ser min video, at jeg er som der spørger. Jeg ved ikke, hvor BM er. Det er mega irriterende. Jeg har også lidt efter det. Eller, jeg har fundet ud af det, rent faktisk. Jeg tror faktisk godt, jeg ved det nu. Ej, jeg tror ikke, at det giver ulovligt, for man kan ikke sælge det. Nå, men sure, det er mamba. Bumpy offy. Ej, det kunne være så fedt. Ja. Hallo, kan vi angribe ejeren? Nej, det er medejer, det der. Okay, jeg betragter dem alle sammen som ejer. Jeg ved ikke hvorfor. Ham der, han er også ejer. Eller han er sikkert bare med ejer. Jeg tror, der. Det EP er slut. Den sorte mamba. Var der ikke lige en? Jamen, han er da også gået ind i det der rum. Dræber ham? Det ved jeg ikke, men se. Jeg er bange, fordi ham der, han gør det ikke. Nej, det var ikke ham. Et Paulsen? Du skal lige ud herfra, du må ikke være her nu. Ja, vent lige. En sorte mand. Hvis det ikke er ikke. Ups, vil jeg nok bare sige. Ej, jeg håber virkelig meget, det er. Jeg håber da meget. Okay, det var det så ikke. Undskyld jer, som vi er kommet til at dræbe. Men det, fordi det står jo en 10-årig spawn, og... kigger, hvad der er ulovligt. Ham der morgen, han skal droppe. Bagefter, så ja. Okay, alle former for armor er ulovligt, undtagen ledergear. Enchanted gear er også ulovligt, så det må betyde, at det er ulovligt. Tænker du, det ikke er sådan? Jeg ved det ikke. Morten, drop armor plus hvad nu? Eller jail. 3, 2, 1. Oh, no. Morten. Hvad skal man jæle ham for? Jeg jæler ham bare for non-pp, fordi han er jo non-pp. Nej! Non-pp, det er, hvis du går ind non-pp, jo. Må ind i pp. Ja, det er ikke armor. Jo, det skulle jeg have jælet ham for. Jamen, det... det... hvad? Nej, hallo! Hallo!
Hvad skete der? Der var en, der skød lyn på mig. Hvordan det? Det ved jeg ikke. Jeg fik to lyn lige ned i hovedet. Så nu har jeg ikke mere. Ej. Ej, kom. Nej, okay. Det var bare en ejer. Var der en ejer? Jeg prøver at spørge den sorte mamba. De andre giver jo lovligt. Det tror jeg ikke, jeg ikke bliver. Der sker så meget ved uordentligt. Ham der, han vil have fat i mig på et tidspunkt. Ham der. Vi har måske sagt, at de skulle droppe nogen. Ja, kom til at dræbe sådan tre personer. Altså, come on. Ej, hvor dårligt. Jeg har lige glemt, hvad han hed. Jeg dræbte en, og jeg kan ikke huske, hvad han hed. Jamen, det er så irriterende, man kan ikke huske det. Ej, man må ikke gøre bokse. Jeg skal nok skynde mig væk. Warning! Ach, der er lidt for mange vagter her til. Der er nogen, der vil gøre noget, tror jeg. Så jeg tror lidt den her vej. Markus Finn? Ja, han er. Mark. Mm.